Tid er abstrakt, uhåndgribelig og ustyrlig. Den er alting og altid. Mennesket har siden tidernes morgen filosoferet over tid og prøvet at måle og indfange den på utallige måder. Men den kan ikke holdes fast eller sættes i stå. Den går, uanset hvad vi gør. Vi værdsætter den som en diamant, der er blevet formet gennem tusinder af år, og som bliver kontrasten til den tid, der bare flyver afsted. Hvor vi prøver at nå det hele og få så meget som muligt ud af den tid, vi har. Nogle gange føles det, som om tiden står stille, og andre gange går den, uden at vi lægger mærke til det. Vi kan måle den i sekunder og lysår, men det, vi husker, er rækken af oplevelser og minder. Store og små øjeblikke, der alle er en del af den tid, vi sætter så stor pris på. Klarlund er passioneret omkring tid. Den, vi kan måle og holde øje med på et smukt ur. Men også den tid, der ikke kan måles i sekunder og timer. Men måles i oplevelser, tanker og følelser. Derfor er det Klarlunds ønske at give kunderne en unik oplevelse. Og sælge dem et ur eller smykke, der indfanger den perlerække af øjeblikke, vi kalder livet.